Monster. Altså, nu synes jeg tak for, jeg kommer mig på det. Nu skal I se noget, jeg aldrig får set før. Det er et fysisk træk. Jak. Køb, eller hvad? Yes. Jeg har lavet mit navn er Lilian. Jeg må da regne. Og jeg er just en syg artjak. Nok om artjak. Jeg har tænkt mig at vise jer det sygeste træk. Syren Lilian. Oj. På en måde Lilian. Hvor kører? Første træk. Jeg har tænkt mig at vise træk. Husk på det. Første træk. Og så til nummer to, det er sådan, du køb for helvede, filmer du Lilian? Filmer du? Jo. Godt, jeg gør det her med pause og sådan noget, hvor I så kun er øjne. Okay, og job, nummer to, okay, nok om det Lilian, nu kører vi. Tak. Jeg er fandme sindssygt i dag. Og så til det tredje og finalen om. Så følger jeg med i finalen. Hold da kæft. Chok. Og så slutter vi af. Høj for højne.